Goddag og velkommen til Adventshowet. Mit navn er Jonas Kjær Petersen. Velkommen til. Adventshowet er et helt nyt program, som kommer til at køre hver eneste søndag i din advent. Og vi får besøg af fine gode gæster, og så finder jeg nogle sjove juleklip frem til at vise til jer. Og så følger vi også skolelæreren Arne gennem hans dejlige jul. Lad os byde velkommen til dagens gæst. Og dagens gæst kender du måske bedst sådan her. Velkommen til Jakob Snedegaard. Jo, tak. Går det godt? Ja, det er jo blevet søndag den første dag, den 30. november i dag. Dejligt. Julestemning den 1. december morgen. Altså, Fuldstændig. vi juler allerede her i studiet jo. Så hvorfor ikke jule i virkeligheden? Nå, har du glædet dig? Ja. Godt. Første videoklip, som jeg har fundet frem, handler om en børnejulekalender. Det lyder fedt. Han er også der, så vi kan høre meget grine. Så kommer her Bamses julerejse på 1 minut. Bamses julerejse på 1 minut. Du er mærkelig. Dumme kylling, dumme ælling. Bamser. Jeg er kylling. Det lugter af Askes boller. Fedt, mand. Spag! Jo, kylling, træk så. Hold så mund. Jeg får skæld ud. Kom nu, vi skal skynde os ind i jul. Men du skal da ikke putte alt legetøjet ind i væggen. Nej! Kanetur. Tak for kanetur. Det er det klip, og hvad synes du om det? Hold da kæft. Hvad synes du holder dit kæft til? Jeg er helt målløs. Så man kan vel ikke rigtig kalde det for en børnejulekalender? Nej. Ja. Så jeg ved ikke, instruktøren bag Bamses julerejse har altså haft nogle tanker i hovedet, som ikke har haft særlig god betydning i det. Hvad kan du huske, for et lille års tid siden, så over i skolen, der viste jeg dig et billede i Brøndet Løvehjerte? Nej. Okay, men I kan lige prøve at se billedet her. Godt. Ja, Det næste... et fint billede. Ja, virkelig man har boner på i en børnebog. Nå, det næste klip, som jeg har fundet frem, det er noget om et juletræ. Okay. Og hvordan tror du, man nemt kan komme af med et juletræ? Hvordan vil du hurtigt nemt komme af med et juletræ? Altså som regel, så tror jeg bare, at jeg vil smide det på bålet. Det er ikke længere. Ja. Der er nogle unge drenge, som har et helt andet måde at komme af med deres juletræ på. I kan lige prøve at se med her. Lige nu befinder vi os på rulletrappen op med et grantræ. Vi står her på stationen med et helt juletræ. Nej, ikke halvt, men helt juletræ. Vi vil nu demonstrere, hvordan at man let og sikkert kan komme af med sådan et og stadigvæk bevare miljøet. Lige nu er toget kommet. Og nu skal vi så stille juletræet ind i toget og gå ud igen. Ja. Vi følger meget tæt med kameraet. Så er toget stoppet. Ja. Nu går Daniel så ind med tøjet. Vi ses. Han stiller det derinde. Vi ses. Hej hej. Kører du hjem nu? Og nu går Daniel så ud igen. Det er sådan, man kommer af. Men skal ikke til græs. Ja, Det var altså også en måde, man kunne komme af med sit juletræ derhjemme. det er helt sikkert. Det Nem, enkel, og man skal kun lige bo i nærheden af stationen. ja. Som jeg sagde i starten, så skal vi følge folkeskolelærerens Arnes jul
som vi har delt op i en lille serie, som hedder Anders Jul, og den kommer hver dag i adventen. Og dagens afsnit kommer her. Julegave. Jul! Ja, folkens. Så er det sørme da også blevet første søndag i advent. Og jeg har altså bare glædet mig som en lille folkeskolelærer, altså. Altså hej. Nogen, de bliver afhængige af hash og det. Men jeg plejer altid at blive afhængig af jul. Duften af kleiner og juletræ, det er noget Arne kan lide. Så er det da simpelthen første søndag i adventen. Og I tager tekstvalget fra folkeskolen. Så skal der jules med Arne. Som folkeskolelærer, der er det jo rigtig vigtigt at lære de små om julen og julemanden altså. Hej med dig. Kunne du tænke dig en julekleine fra Julearne, hva'? Jeg må ikke tale med fremmede, det siger min far. Nej, hvad fanden laver du? Jeg er Arne, og jeg er folkeskolelærer, og jeg var egentlig ved at give din datter en julekleine. Kom kraftedeme, kom her! Kraftedeme ikke! Nu kommer jeg! Nu fanden kommer jeg! Altså, nogle gange så jagter folk mig jo, fordi de vil have mere information om julen, altså. Men jeg kan ikke give dem det. Arne! Arne! Det er jul, det er kun. Det er nu, man hygger sig bedst. Ja, det er det faktisk. Hey homie, hvad så? Nej, altså, var det dejligt at se dig. Ja. Arne og jeg begyndte på en julekonference 5 år siden på Dyrehavsparken. Og siden da har vi altid været julevenner. Det er vores store passion og hobby. Ja. Det er altså bare dejligt at komme ind til min lejlighed. Eller hvad det nu kalder. Tak fordi jeg må komme og jule. Det er simpelthen hyggeligt. Arne? Hvad? Jeg tænker, vi pynter hele huset op. Jeg drikker lidt kakao. Det er en super god idé, venner. Og så senere kan vi måske læse fra den store julebog, som jeg har lånt på Østerrigsskolens bibliotek. Og hvad med det? Æbleskum. Ja, jeg købte faktisk nogen i Fakta. Ligger herinde, ikke? Så skal vi ikke bare pynte op. Det er jul, det er cool. Det er nu, man hygger sig bedst. Everybody knows. Det var simpelthen Arnes jul. Og vi har ikke så meget andet tilbage i programmet end at sige tak for noget. Tak fordi du gad at komme og være gæst. Og du har taget hund af. Tak, fordi I så med.